I dag der skal vi lære, hvordan man graver en kartoffelplante op, og se, hvor meget vi får ud af det. Så følg med. Vi starter lige med at tage den her spand, for den skal til kompost. Så kan vi se, det er den her, vi skal grave op herovre. Tænk lidt på, hvad for en, der kunne være god. Men jeg kom frem til, at det kunne være den her. Så jeg starter altid lige med at prøve at se, om jeg kan hive dem op. Det nyttede ikke noget at hive op. Så må vi have greven frem. Der var en sten. Der var nogle kartofler. Det var godt. Der var en stor, lidt mindre. Sådan en lille en, den røber dernede. Så kan det være, der kommer en kartoffelplante. Der var en her. Og det ser fint ud. Det er nogle store kartofler, synes jeg. I forhold til nogle af de andre planter, jeg har haft her, de har været sådan lidt mindre nogle. Og de her, de er sådan lidt mere større i dem. Hvad er vi skal have kartoffel til aftensmad? Så der var en rod herovre. Det kunne godt være, at vi havde en kartoffel her. Det er virkelig lidt, men i forhold til, at hvis man planter en lille kartoffel, så får man mange eller få store, og hvis man planter en stor kartoffel, så får man mange små. Så gør vi dem klar her i køkkenvasken. Det er jo nye kartofler, så jeg giver dem bare lige sådan en her letting. Fordi så slukker jeg lige vandet. Trykker den af, så ligger den her. Så når jeg har skyllet dem, så lægger jeg dem i køleskabet. Og så enten så bruger jeg dem i dag til at spise, eller så bruger jeg dem i morgen. Så gør jeg ligesom lige sådan her. Folder den der op over, så folder den der op over. Og så tager jeg sådan sammen dernede sådan der. Så lægger de lige tørre. Tak fordi I så med, og vi ses.